Hej med dig. Det er fredag morgen, og jeg vil gerne introducere Mettes morgenminut, som er en lille video, der ligger ovenover boostet. Og en lille video, hvor jeg lige minder dig om, eller minder os begge om, eller minder det hele om, at hvis vi vil have gode dage, så skal vi selv skabe dem. Jeg har lige gjort boostet klar til dig, og det her boost i dag, det hedder 3 ting i træk-reglen. Og det er en regel, der aktiveres helt automatisk, når der sker 3 dårlige ting. Eller når der sker 3 gode ting. Den her regel, prøv lige at gå ned og kigge på den og læse den, og så se hvad det er, den betyder for dig. Og du kan jo vælge, hvad du fokuserer på. Vælger du fokuserer på det dårlige, eller vælger hvad du fokuserer på det gode. Så du kan faktisk selv styre, om den her regel, den bliver aktiveret opad eller nedad. Det er det, jeg gerne vil minde om i dag. Og så vil jeg sige, at jeg har taget gule øreringe på og købt ind i London hos min veninde, fordi jeg får gæster i dag. Der kommer gæster i mit univers. Der kommer nogen fra Mettes Klub, og der kommer nogen fra Skyggevejlederuddannelsen, som skal interviewes herude, så I kan høre lidt om, hvad det er, de laver og hvad de har gang i. Og ellers så vil jeg bare sige, at det her det er en lille video, som jeg kommer til at lægge over boostet hver evig eneste boostmorgen, fordi jeg vil rigtig gerne minde om, at gode dage, dem skaber du selv. Og boostets indhold, det har noget til dig. Så hvis du vil have en god dag, så tag ansvaret selv og skab den oppefra og oppefra via dine tanker. Det er helt banalt, og du ved det godt, og hvis du har fulgt med et stykke tid, så ved du præcis, hvad det er, det handler om. Men jeg vil så gerne lige minde dig om det i den her lille video. Derudover, så kunne jeg godt tænke mig, at du sendte et ord ind. Et ord, som du kunne tænke mig, at jeg skulle tage udgangspunkt i. Og du kan skrive det her ord her lige ned under og sende det ind til mig på mail. Altså hvis du gerne godt kunne tænke dig at tage udgangspunkt i kærlighed, eller misundelse, eller hvad det nu er i den her lille morgenpep, så vil jeg komme med dit ord og sige, Susanne har skrevet kærlighed, og i forhold til kærlighed, der tænker jeg sådan og sådan, eller Jette har skrevet misundelse, og i forhold til misundelse, der tænker jeg jo, ja, man navigerer sådan og sådan. Hvad det nu er, men i stedet for det lange sætninger og lange spørgsmål, så bare et ord, og så vender vi ordet her hver i venstre busmorgen, samtidig med at jeg lige pepper dig og siger, husk at skabe en god dag. Og for mit eget vedkommende, så skaber jeg selv gode dage ved at starte dem rigtigt. Og det vil sige, at jeg altid, uanset hvor træt jeg er, uanset hvor lidt jeg gider, er den første, der står op her. Fordi så har jeg min nuller morgen, hvor jeg nuller rundt og hygger mig og vender min hjerne til. Ikke lige skal fokusere på det, der virker, i stedet for den så gerne vil bøvle det, der ikke virker. Det er en træning, og det er trist nogle gange at skulle stå ud af den der varme dyne, og især om vinteren, når det er koldt og mørkt. Men den halve time bare, den er så godt givet ud. Og jeg siger ikke, du skal stå tidligere op. Jeg siger bare, at din dag den starter, når dagen starter. Og hvis du får startet den godt, så er du godt fra start. Og hvis du får startet den lidt for hudlet, så er du allerede bagud, og det er svært at indhente. Så mit tip til dig i dag er, på mandag, nu er det weekend i morgen, så behøver du ikke stå tidligt op, men på mandag, så prøv at sætte væk ud en halv time tidligere, end du ellers ville. Stå op, gå rundt og drikke en kop kaffe, nuller, hyg dig. Sid og kig ud af vinduet. Kom i tanke om, hvad der er vigtigt for dig i dag. Mærk dig selv, træk vejret dybt. Der er ikke noget særligt, du skal. Du behøver ikke at løbe 5 km eller tage 200 armbøjninger. Det er ikke det. Bare lige kom i kontakt og beslut dig for, at det er dig, der skaber dagen, og dagen ikke skal skabe dig. Det var min lille morgensnak til dig i dag. Jeg ønsker dig en fantastisk fredag, og jeg kunne godt sige, ha' en god dag, men jeg vil meget, meget hellere sige, tag en god dag. Ha' det godt så længe. Hej!